Halløj, og velkommen til. I dagens episode, der spiller vi Score Royale, som er et nyt sådan daily game mode i Fortnite, i løbet af det her 14 dage af Fortnite event tingeling, hvor det gælder om at få point, og udover at man kan selvfølgelig få kills, og man kan åbne kister og sådan ting, som giver point, så kan man også få sådan nogle mønter. Og det er noget anderledes, fordi man kan vinde på mange andre måder, end man plejer. Man kan egentlig, det gjorde vi så ikke så meget, men man kan sidde helt stille, eller ikke helt stille, men man kan lande sådan et øde sted, hvor der ikke rigtig er folk, og så kan man stadig vinde, uden at få kills overhovedet, hvis man bare går de der dumme mønter. Så det er lidt anderledes. Men vi prøvede det. Jeg var der før, lang tid siden. Der optog jeg ikke dengang. Men det gør jeg nu. Og det var et godt spil. Og så skal jeg huske at sige, at hvis I ikke allerede abonnerer på kanalen, og I godt kan lide, hvad det er, jeg laver, så må I meget gerne abonnere. Det betyder meget. Vi er nået på 4.000 subscribers. Det er gået virkelig hurtigt her de sidste par uger. Men det kan komme endnu længere op, det er jeg 100% sikker på. Men nyd videoen. Og ja, og så lige en anden reminder også. I må gerne lige gå herind i support af creator-koden. Og så lige skrive kønne. Så I søde. Det hjælper mig rigtig meget. Det ene er nok. Yes. Den anden er ramt hårdt. Og han er ovenpå, eller? Han er død. Kom igen, mand. Han brugte dynamit på. Det er mig. Nå. Ja, jeg kan se det selv. Sådan. Jeg har en kiste her. Yes. Jeg tror måske også, det er smartere end Westwood eller sådan noget, hvor der var mange kister. Ja. Tror jeg, du har ret i. Jeg skal sætte tryk E på dem hele tiden. Ja, det er dumt. Du skal gå ind i dem. Ja. Er det en guldlyn, der spotter der? Det tror jeg da vist nok lige der. 100 points. Tror jeg, er den ikke guld, den her? Jo, den er guld. Sådan. Og der er også en i den her bygning med mig. Okay. Ja, Sam, ham du bygger den. Oh fuck. Han er død. Nice. Han ramte min ballon og ikke mig, så det var altid noget. Oh no. Det er de to andre. Den ene er nok. Yes. Død. Nu har vi portet for det, så han er headshotet 75. Nice. I har en side skud, man skal have snipe efter ham. Det kan jeg måske gøre nu. Peek igen. Beach. Jeg vil også have mig en grappler, hvis der. Jeg håber, det er dem. Det kunne være meget lækkert, hvis der. Nej, what? Satans! Og man får ikke engang at vide, hvor folk er. Nej. Ej, det er uheldigt. Foran med 25 point. Nikker nummer 1. Åh, der er en guldmønt. Ush. Hold da shift, det er godt spottet. Joint. Hold der er nogen, der glider herovre. Lander lige ovenover. Nej. Nej. Jo. Jo. Oh shit. En nok. Første lige. Åh, han er ovenpå mig. Ah, der var han. Ingen match, selvfølgelig. Død. Nice. Jeg kan bare ikke ramme ham. Oh shit. Oh my god, det er lækkert det der. Jeg kan ikke skyde med mit våben. What the fuck? Nej, det kunne han ikke. Der er en, der kom op til dig. En nok. En død. Nice. Oh, folk er hen på Dusty. Ja, oh, ja. Jeg er lidt bagved, men jeg kommer. Jeg kan se en guldmønt. Nej, bare gå for en fældmønter. Jeg tror, der er to sølvmønter herovre. I er foran. Jeg tror bare en gris, den er rolig. Yes! To guldmønter lige ved siden af hinanden. Ej. Og mangler vi ikke meget. Okay. Galt dig. Godt nok blink på den her. Når den er i mode. Ja. Ja, jeg havde godt over, at man skal købe den, men... Ah. En herovre kommer på broken af. Han er nok... Åh, han er ikke med broken, okay. Jeg er ikke med at bygge med her. Nej, heller ikke. Hvor har jeg røgt? En nok her. En er på tøjet. Så. Han er ved hoveddøren. Gik ovenpå.
Der er stadig noget at bygge med. Ramt 100. Død. Jeg løber en et no-skin. Er det no-skin med kagemanden fra lobbyen? Et. Hvad sagde den? Vores gode ven Rupi er i... Ja, de er i kamp. Please. Han nokkede en. Så fan. Der er to mere. En er nok. Nice. Han er stadig, han er hvid. Nice. Der er igen. Jeg kan vide to gange. Nok. Nice. Ja, han svinder bagved. Så er jeg skjold. Intet liv. Tak. Nice. Det er en rift mere. Ja, jeg tager lige et stort skjold. En kagemand lige herinde med mig. Og der står til en. Han er på Plessenbjerget. Han bygger bare nedad, tror jeg. Det kagemand er her på mig. Ja, jeg kommer. Han har intet HP. Jeg har ramt 70 ud. Knocked. Nice. Det stopper. Og så kommer du bagfra ham, der kommer bagfra. Ja. Hvad er den så gør? Det ved jeg sgu ikke. Jeg ramte 50, gør den. Fed. Nu. Fed. Ush. No hex, just aimbot. Okay. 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 I har ikke set mig meget. Røde hætte laser. Nok også frem til 50. Røde hætte nok. Jesus, hvor er det sindssygt, jeg kan ramme en kompil. Prøv nu. Han er stadig hvid. Jeg er stadig... ja, han er død. Hush. Han er knocked ham bagved. Øster. Ja, to over på den anden side. Ja, tre faktisk om den anden side, tror jeg. En er meget højt op. Ja, ja, han spiser meget lidt. Bum. Åh oh, nå, vi mangler ikke så mange point nu. Jeg står ind. Han er laser. Endelig liv. Knocked. Står ind ude bag ved nord. Et skjold. 42 skjold. Du er død. Nå. Absolutely in this. Whee. Han er meget fed den mode faktisk. Den der skar, den skal du sgu ikke tage med. Det er min. Det er kønne skar, den der er. Ja. Han vælte lidt smadret væggen for mig, det var heldig nok. Jeg har fundet en gave. Never mind. Gave. Bømmel. Der kommer en med mig med en shotgun. Ja. Den klarer du godt. Han har masser af han har intet liv. Nej, ikke først. Han har 30 liv tilbage. Han begynder at danse, og han føler sig. Oh my god. Her er der boys for days. Ja, jeg fik to her. Der er flere, okay. Never mind. Jeg kan godt lige løbe lige ned under her eller andet sted. Men jeg ved ikke, hvor man kommer ud hen. Ja. Han er død. Og der er mere end en. Der er to hold. Sikker? Ja, står ind over vest også, så der er to på dig. Han er ikke nej. På mig. Det nej. Der er to. En headshot, Raven. En nok. Nej, der står ind over vest også. Med en sniper. Han kommer, han kommer, han kommer. Oh shit. Jeg er ikke noget mand. Men der er lyd. Død. Kan jeg få den? Den kunne jeg ikke få. Hvad satan om dit fly lige kommer og skader mig 9 HP? Arh, det er selvfølgelig rigtig uheldigt.
Kan du lade være, mate? Han er ikke mere skjold. He's stupid. Død. Han prøver at have kæmpe nok. Han prøver at RPG mig, åbenbart. Han har minis! Fuck. Yeah. Han... Han er død. Ja, det er... Han er død. Jeg har stadig min grappler i hånden, åbenbart, så jeg kommer til at prøve at skyde ham med den. Det er ligesom det den anden dag, der lige skete der. Det... En klassiker. Det er sgu heldigt, når det sker. Han følger mig. Ja, den var vigtigere end at blive på flyet, tænker jeg. Åh, oh, nu er jeg bare fuldstændig ja, dang it! Jeg kom til at lave en fundok, hvor jeg kom til at ramme med emote-knappen, og så kunne jeg ikke rigtig gøre noget. Jeg er herinde. Død. Kun bag 145 nu. Der er en på mig, ja. Ja, en af dem går. Hun er død. Nå, der er en mere. Åh, oh, fuck. Åh, oh, shit. Kønner. Er to mere? Lad være med dø. Jamen, jeg er på vej væk. Løb væk. Brug din grappler. Prøv at snipe ham, hvis han bruger ballon. Okay. En ramt. En knocked. Nej, han riftet. Han har intet HP, han er død. Åh, oh, shit, der var en til på mig. Ja, han lander hernede, tror jeg. Han. Eller hvad? Nej, han riftet bare væk mod nord. Prøv at igen. 22 hvid. Død. Nice. Så lige op kigger på mig nordvest for mig. Er der en eller to? Jeg tror kun der er en. Ja, sådan. Bibliotekar, ikke? Det skal nok være, jeg så ikke skændt, jeg skal gå noget væk. Jeg har intet. Ingen mask. Bare bygge dig inden. Bygge dig inden. Jeg har ikke været mask. Død. Hush! Hej. Hej. Prøv at gå op på dem, jeg var ikke så langt mat. Ej, jeg bliver laseret. Jeg bliver simpelthen laseret. Det er en nok, det er løst. Oh my god, det er ham, der er nede på mig. Og han vinste. Wow. Der er ikke så meget liv med det. Oh no. Jeg er dårlig til at fighte, han har en ballon på. Det er normalt, så dang it. Nu er to dernede. No skin og... En... Ikke kan se, hvad skin har. Han er, no skin, jeg har intet HP. Nå, han er RPG. Ja. Nok, ham den er begyndt. Han er stadig hvid, tror jeg. Se om julemand. Den er en nok, han er hvid. Julemand derinde også. Samme etage? Ja. Kom på at raise sig. Cool. Jeg tager godt ved med, at dem der vinder nu, de har ikke mere end 4 kills. Det tror jeg gerne på. Jeg tror bare de løber rundt. Hvor løber de rundt? Noget omkring salg måske. Ja. Yeah. Altså det er måde man vinder på. Åh, oh, shit, det gjorde det. Men... Jeg er bare kedeligt bare løbe rundt og kunne gå efter de der mønter uden at tænke på kommet kamp overhovedet. Men jeg kan godt prøve at lande eller sådan sidde helt ude i kanten og så bare løbe rundt og samle mønter. Ja, der lander i hvert fald to på den her gang. En han er RPG. Og oh, du er dig. Okay, jeg tænkte. Jeg har lige ved væk. Sur. Det er en nok. Jeg blev skudt på den her i går. Hen med oh. Dig et eller andet sted. Eller Zip. Jeg aner ikke, hvor fanden han er. Jeg kan høre en heroppe vest for mig. Nej, der sidder man Sky, der lyder Sky et eller andet sted. Op på RV-kronen deroppe. Okay. Der står en nede. Ja. Nice. Og det var ikke dig, der nok. Jeg var også en RPG. Dang it. RPG okay. Lige over mig. En hold af Zipline. Ja. Yeah. Det er to på Zipline, der bare bouncer frem og tilbage. Ja, tag lige to minis, så kommer jeg. En af dem ramt. 100 skjold. Den har en RPG. Han ramte 70. En nok. Nice. Der er flere endnu. Kommer en bagfra. Nice. Den anden er hvid. Ham der er katten er hvid.
en nok. Der kommer et andet hold op fra Kulopset, ikke? Men han har intet liv. Andet hold fra Kulopset. Ish. Han har ramt 75 sin der Craig Abela eller hvad han hedder. Skørt dog. Jeg er stort til dig, hvis du vil have det. Sure, please. Åh, han ramte mig. Han ramte mig med den der. Jeg har ramt 61, ham der. Ja, ikke det er skævt. Den er hvid. Han er... nok. Nok den ene, ja. Han har en elev. Jeg er sgu lige ind i solen, ja. De er døde. Dang it. Oh my god. Ja, vi går. Han lander nede på dem. En ramt. En er mere. En død. En mere. Mit spil, det bugger sindssygt. Så er en Love Ranger herovre. Lige på mig. Ja, vi gør. Død. Det var godt, han ikke havde fuld, for jeg skadede ham kun 199. Er det dig, der skyder på folk, eller er der folk, der skyder på dig, eller? Nope, ingen af det egentlig. Nå, jeg kan bare høre skud. Skyde på mig, så det er sådan... skyder på nogle andre folk. Ja, så det er sådan lidt imellem os. Vi kan bare lade dem være og skaffe mønter, eller... Ja, vi kan da godt. Vi kan bare... Never nå, mind, vi kan ikke se, hvor mange glade. Nej, det havde jeg sgu heller ikke. Nå. Det er sgu noget action-packed games, når man bare løber rundt og samler mønter. Skulle der nogle bæster til det, mate? Ja.